Undersøgelsesstuerne de er bygget op efter samme model. Her har vi det rum her, hvor jeg beskæftiger mig, eller hvor jeg bruger de fleste timer. Og så har vi så et undersøgelsesrum mere, og det her rum er lidt specielt, for det bruger vi også til ægudtagning, men vi bruger det også til inseminationsbehandling. Og så har vi jo her et centralt rum med tanke til sæd og til æg, som er nedfrosset. Der er sædstrå, der stadigvæk er i karantæne, og i den anden sædbeholder her er der frigivet strå. De sædstrå, som der kan købes i Danmark og andre steder i verden, de er ikke testet for HPV-virus. Ja, vi vil gerne have et donorkorps, hvor vi var sikre på, at de var testet for HPV-virus, og at de var HPV-virus-frie. Her har vi vores andrologiske laboratorium, den del af det, hvor at vi analyserer og ordner sædprøverne fra donorerne. Og der har vi også et fløvcytometer, hvor at vi laver nogle undersøgelser af sædcellerne, og det er på nuværende tidspunkt lidt eksperimentelt. Normalt er det jo sådan, at man, når man vurderer en sædprøve, der kigger man på antallet af sædceller og sædcellernes bevægelighed. Det er ikke nok bare at tælle antallet af sædceller og vurdere sædcellernes bevægelighed. Der er også andre faktorer, der gør sig gældende, og det vil vi gerne undersøge nærmere.